Hey alle sammen, det er Cheeseboy igen, og her bliver selv 08. Yeah. Ja, TF2, min TF2 game fat til bliver 708 er blevet lagt ud. Og vi spiller ind på sådan en server, hvor der er sådan en server med minigames. Og det kan være, at grafikken er dårlig på grund af, at det er sådan en god tekstoplæg. Men det kan man ikke se på her. Men det er fordi min FPS er så lav. Og jeg tror lige, jeg sætter timer. Hvilket hold er du på? Blåt eller lillet? Det ved jeg ikke helt. Sætter den på 20 minutter. Du kan se det på din hat. Jeg er på lilla. Det er også. Okay, fint. Nice. Okay, du lige. Ja, så min hemmelighed er, som måske kan se, som jeg ikke er en hemmelighed, så meget mere har jeg notes. Du skal ikke bruge det her. Nej, det ved jeg godt. Jeg har ikke nogen våben. Har du bare sådan en bog? Ja. Jamen, det er på grund af, at det lægger. For dig så. Ja. Man starter altid med sådan en bog, og så lægger det. Yeah, anden gun. Ja, tredje gun. Reload. Macarena. Seriøst? Seriously? Jo. Okay, hvis nu prøver der. Nej, jeg sidder... Nå, godt. Jeg troede lige, jeg sad fast i et hul. Ja. Okay, jeg tager en notes fra. Og jeg prøver lige at gå ud af den her server. Og multiplayer. Pis. Ja, det har jeg sgu. Ja, det var så min ven, som også er Hevebias' ven. Og vi vil ikke sige... Bedste ven. Ja, okay, bedste ven. Og vi siger ikke, hvem det er. Det var også ham, der var med mig i går. Eller den sidste video. Ja, vi optog den i går. Og sådan der. Okay, jeg går ind på den der minigames. Jeg er inde på... Jeg har en AK. Okay, I go into this. Nej, den er fuld. Okay, så prøver jeg at gå ind på en gun game, som hedder 0,3. Ja, Scar. Nej, forkert person, jeg skulle dræbe. Det var en... Du har nok en nej. Oh yes. Yes you. Og jeg har fået Yeah. Jeg har fået en AA-12. En AA-12. AA-12 kalder jeg den bare for. Sådan der, nu er jeg en... Sådan der, nu har jeg en MP4. Nu har jeg sådan en Mosing et eller andet. Remington. Og det er som der blev... Hey Lasse!
Hvad det? Hey, jeg kunne se dig. Er du ikke lige død? Jo. Jeg kunne se dig. Jeg har den der lort shotgun, hvor man skal skyde og så reload. Skyde og så reload. Hey, Lasse, baner! I'm dead. Nå. Nå, ja, som sagt, ja, jeg hedder stadig Lasse. Ham, som jeg spiller med, det er min gode ven, som hedder Tobias. Ja. En for. Lol, der er en, der er et smølfeskin. Smølf. Ja, smølfeskin. Smølf, det er det totalt bare overpower. Det overgår alle skin. Nej! Sæt det på et dræbing. Yes, go. Jeg har en af de der lorte shotguns. Ny bane. Hey, Tobias. I'm right behind you. Prøv at se mit lækre skridt. Look at his skin. Ja. Plus headset. Ja. Jeg zoomer. Og grunden til, at den har, det er fordi, at han har lavet sådan en headset, det er fordi, han har lige fået et Turtle Beach headset. Ja, jeg har. Og det er mega fedt. Og den har gjort godt. Der er mega god lyd i. Det er der også i dem, som jeg har. Og de her, det er sådan nogle... ja, hvor er det egentlig, de kommer fra? De kommer fra... jeg havde det lige på hjernen. Hvor er det, de kommer fra? Det er... Vent lidt, altså lige... Nej. De kommer fra Geotek, og det er sådan nogle... EX... streg... Bellet... Det er EX-05. Wild. Altså, der er kabel på, det sådan lidt irriterende. Men jeg kunne også, de har kostet 500. Men jeg kunne også købe en trådløse. Men de var bare dobbelt så dyre, så de ville så koste 1200. Sorry. Og de vil så koste 1200, og det havde jeg ikke penge nok til på grund af dem. Ja, jeg også... Det var Den er fattig. Nå. Jeg tjener ikke så mange penge. Jeg kan også gerne være spare op til en wrestling-guitar. Nej, men grunden til... Jeg var også ude at købe Call of Duty Black Ops. Mig og Lasse, vi spiller guitar. Ja. Og jeg har også en elgitar og en akustisk til 800 kroner for de får sound. Jeg skal også have en elgitar efter... Eller måske får jeg en elgitar efter min fødselsdag. Yeah. Og hans sommer er jo hans fødselsdag, det er i slutningen af sommer. Hvad? Hvad med at sige det? Okay. Eller det er sådan set lige meget bare sige det. Okay, fint. I hvert fald den slutning af sommerferien. Og jeg har fødselsdag den 25. marts. For fanden, jeg skal reload! Sådan. Okay, det lød lidt handicappet. Lasse, det er du jo også. Ja, det blev der sagt i baggrunden. Og jeg er bare rystet. Ja, Lasse, jeg bag dig. Ja, og Tobias... zoom. Og Tobias, han er retarderet, når det gælder om skydespil. Altså, han ødelægger min kode totalt. Ja, det har du også sagt i sidste... episode, eller der er spillet i Team Fortress 2, det var faktisk mega ski. Og i dag har jeg lige gjort, og i dag der gjorde det, så jeg sådan at jeg kan optage længere, eller jeg kan lægge en video ud, som er længere end 15 minutter, så det er sgu dejligt. Der er en, der har en AK. Hey Lasse.
Jeg har... Grunden til, at jeg ikke lavede noget i det øjeblik, det var fordi, at min ven... Jeg vil så ikke sige en savn, han sidder og spiller Black Ops 2 Zombies, og han er pænt god til det. Han har lige fået en light machine gun. Ja. Ui! Og det skal lige siges, at i multiplayer, der har jeg 2 våben. Ja, det er altså Black Ops 2, jeg taler om. Altså, jeg tror, de er ligeglade. Yeah. Og grunden til, at jeg har fået kun det navn, som jeg har, det er Cheeseboy, det er på grund af, at en af mine venner, en af mine storebrors venner, han ja, det vil jeg så ikke sige. Okay, lad os prøve at sige, at han hedder Bent. Nej. Nej, men han startede med, at han crackede Call of Duty Modern Warfare 2 stemmer. Og det var sgu dejligt. Inde på The Pirate Bay. Hvad fanden, det er sgu mange, der gør. Nej, det er måske ikke godt, det der. Nej, men så crackede han det så til mig på The Pirate Bay. Og så... ja, fandt jeg så på, hvad skulle du... Og så spurgte han så, hvad skulle du hedde? Oh. Og så måtte så, hvad vil du hedde? Og så sagde jeg ved ikke, og så fandt han på, hey, hvad med Cheeseboy? Og så, ja, så det tager vi sgu. Og der... Og den måde, jeg fandt på mit navn, det var på grund af, at... jeg skulle starte med at spille Minecraft, så tænkte jeg på Herobrine. Og jeg havde sådan meget med... For eksempel TF2, så kunne jeg sagtens have kaldt mig for TF2 Boy, eller sådan noget. Så tænkte jeg på Herobrine. Jeg tror godt, de ved, hvem Herobrine er. Okay, men hvis I ikke ved så tænkte jeg på Hero BS. Og så min fødselsdag, på grund af Hero BS var allerede taget. Ja, og Herobrine, hvis I ikke ved, hvem det er, så er det... Et slags spøgelse i Minecraft. Det er Notches bror, som der er død, og så har han så lavet en mob, og så Herobrine, og så hjemmesøger han så Minecraft. Men ikke. Han er blevet removed. Ja, han er blevet removed. Så. Men de har rent faktisk talt om at få ham tilbage igen. Ja. Og jeg kan huske en gang, hvor jeg spillede, vi spillede ind på din verden, og så var det, jeg besøgte af ham der, Bent. Og så var det, at han prøvede at sætte Herobrine ind på din verden. Min verden? Ja, kan du ikke huske det? Nej. Okay. Altså ham der, som du er sammen med, nu vil jeg ikke sige navnet. Eller nej, det var en anden en, ham der er Bent, som der har... Du ved godt, hvem man er, Sulis. Jeg starter med M. Nej. Han har haft langt hår. Nå, okay, ja. Det kan jeg ikke huske. Hvad skete der så? Nej, det virkede ikke. Eller jo, jeg kan godt huske det nu. Yes! 2 sekunder. Jeg har en light med shiny gun. Nej. No, fuck. Helvede. Ja, hvad fanden? For helvede. Sorry. Jeg sidder og drikker en monster. Jeg er tilbage. Okay. For helvede, så døde. En som lavede UMP45. Okay, så på den. Okay. Hey Lasse, vi kunne måske stoppe med at spille det her, og så spille noget TF2 eller noget. Så det bliver 2 spil i en episode. Ja, det kan vi sgu da godt. Okay. Okay, vi spiller til næste runde. Okay, skal jeg bare sige, at vi stopper nu med at... Altså, jeg har allerede lukket Minecraft. Okay, fint.
Og bare